Schlüssel, komm. Den der Gang, den der. Det er ikke dagen. Ja. Et stykke burger. Sådan. Tak for kamp. Det er ikke Robert's dag i dag. Nej, det plejer ikke lige en dag. Nej, det er det ikke. Det er de aldrig, der er. Ja, jeg er med. Du venter om det. Jeg kører først. Skal vi lægge fødderne ned den her gang? Skal vi gøre det? Ah, yes, jeg skal lige have. Okay. Det tager jeg for. Yes. Det giver mig stadig. Åh, for ja. Jeg må se, hvor meget jeg må gøre, bare for at få dig lidt glad igen. Du skal ikke sige sådan noget med det. Jeg kan ikke løfte og grine samtidig. Det kan man ikke. Det er ikke så godt, jo. Men man mister det, man. Jeg kan mærke til det første løft. Jeg tror, jeg lettede helt. Jeg tror, jeg er helt sådan. Jeg tror, jeg lettede mig. Jeg røg sådan et stykke. Vi har trykket ned med hælene. Det lader jeg ikke engang mærke til. Jeg kan mærke, at se det.